Skal jeg zoome ind, eller hvad? Nej, jeg skal også have sko på. Der skal jeg sko på. Nu er det sagt, at lige nu. Klar, KF! Ah, det kan lige hurtigt gå sur ned med bolden. Kom ned med bolden, skal skrue. Og hvad så? Og så er det der. Jeg har ondt af dig. Er det fandt det der i går? Ja, ja, så det er en besked, jeg synes. Ja. Du må bevæge den sådan frem og tilbage, eller så. Ja, det er rigtigt. Ah, forsigtig nok, Tom. Nej. Hvor er du? Vigtig! Så er det lidt, hvis du først. Hvad? Jo, Molly, ja. Nå, nej, han skal bakke. Tror jeg. Må du spørge, hvad fanden er Thomsen? Hvad fanden laver Thomsen? Er han angriber? Jo, det må være, altså, det er sådan, der er nogen, der har været, jeg synes bare, at UN, det er, ja. Også fordi, du skal være bredvidt. Ja, det er også det. Du må have stort snakke her, så næste gang, vi skal lave videoen, lige så kan man, så kan man høre det. At jeg ikke gider filme og sådan noget. At jeg ikke gider filme, og jeg går ud af banen. Han har sagt det. Han ikke engang kan love mig, så han meget spiltid. Så han ikke engang ser for spiltid. Det er også Frederik, altså han er anden. Hvad har du over for? Vi siger det bare som i pakke. Ja. Hvad er du klar, dig? Bare skam mod ham. Frederik, du er en dejlig herre. Det, og det er han virkelig, altså. Der er ikke helt noget lige. Hvad laver han? Han er styr. Mikkel, videre! Mona.
Dørlis for. Det er min første mål. Stærkt er min. Er min slip. Hånd op her. Et til. Slip bolden. Et til midten, et til midten. Nej, vent. Stop. Der er ikke slået ved linjen. Kom her, Armin! Hey, Armin! Fortsæt nu bare til en fløjter, det er ham, der dømmer. Kom nu videre! Kom, Armin! Hey. En kreatør, Oliver, de har på midten. Oliver, han skal selv! Kør det! Første gang, Emil! Kom hjem nu! Kom igen, Bølle. Niklas! Køj op! Lad os få det skubbet frem! Køj op! Forsvar! Morat! Kom nu, Bølle! Nik, kom på plads! Nik, kom på plads! Bakke ned! Er det ikke dit person, det der? Nej. Det er forhåbentlig venstre. Ja, men de sidste to gange, jeg spillede højre. Nej, sidste kamp spillede højre. Jeg kan ikke huske, at jeg spillede kampen lige før, jeg spillede. Ja, der scorede du, gjorde du? Nej, jeg spillede 3. Ja, jeg startede som højre med det, ja. Ja. Hold kæft, har du bare, du lavede ingenting. Det, så lige du lundede lidt, men det var fandme ikke meget. Og så sagde de, at du lavede et eller andet mega lækkert. Sådan det med hælen eller sådan noget. Hvem gjorde det? Det sagde de andre. Hvem er de andre? Ja. Det er det FIFA-mål. Han lavede den her. Tak. Og så... What the fuck? Kom igen, Colin.
Hvis hvem sagde, at jeg lavede det lækkert? Altså de der... Det er det sagde de andre. At det var sådan, at vi gjorde lavede et eller andet med hold. Ja, sådan, du kom, det, og så gjorde du et eller andet sådan der. Ud lige uden for feltet, eller sådan noget. Ja, det er sidst her til sidst. Gør det jo. Altså, sagde modstanderne det? Nej, det... Kom videre, KF! Vores, altså dem herinde på banen, de sagde, at du lavede et eller andet mega lækkert. Hvor du... Og det var mega vildt, de var helt oppe at køre over det. Nå, nej, det var ikke helt. Det var lige der hvor shippen står. Hvad var det så? Så var der en eller anden, der var sådan... Så tog jeg bolden med mig, så sagde han, så gjorde sådan, troede den der vej. Så hoppede den der vej, så tog jeg bare den der vej. Og så kommer der en der, så lavede den der bare sådan der, lige siden. Det var fedt. Det er lidt flæt. Ja. Har de været selv på skud? De kunne fandme skudt 3 mål nu. Og kom videre! Hvad vil du have gjort, hvis jeg sagde nej? Kom ind! Mikkel, kom nu med ind! Hvad venter vi på? God bold. Kom nu videre! Kom nu! Og videre! Lad os holde på bolden, KF! Der står 1-0 til os. Så kan jeg bare fiste. I samme måde. Hvem tror du er? Jeg tror, jeg er den, der ejer både dig og ham. Okay. Mundt. Godt, Thompson! Hvad er det for, at bilen spørger mig gerne? Hvornår du siger, at vi skal snakke med søster? Ja? Hvornår skal vi snakke med hende? Hvad skal jeg sige? Hvornår er det? Bor ikke sammen? Nej, hun bor nede i byen. Du har også boostet. Du har også en tendens. Det kan godt være, at du er udlænding, hva'? Hun har også en tendens til at drikke hjem det. Ja, det kan. Ej, lille ryg! Morat! Mikkel er der, Mikkel er der! Mikkel, kom! Fuck, det er en god bold. Du sætter standard høj! Mm. Ah, satan, kom igen! God bold, Murat! Videre, Mikkel! Murat, han bliver glad. Ja, han får sendt til den. Ej! Der er bolden. Der er han begyndt at lade runde andet show. Nu skal han nok skille, så bliver pisteren der. Henrik, du skal med ind også, ikke? Lad ham så hård op, please. Han bliver også for det. Nej, du lyver. Ja, han får det ikke noget. Han lyder godt. Han vil bare gerne høre. Så lige ser billedet. Mette og Anton på linje, ikke? Vi skal fandme ikke lukke flere mål ind. Sam her. Spurgte hun, hvor gammel du er. Du er hvorhen? Hjem. Jeg må skrive hjem. Ja, jeg tror bare, du spurgte, om du er gammel gå hjem. Ej! Jeg tænkte, at det er undervist. Hvad foregår der? Man kan godt have vind i ryggen på ham! Okay, tror du, du skal filme? Ja, hvem tror jeg det er? Han er sort, han smiler hele tiden. Og han er 1,89, tror jeg. Mig? Ja. Du siger hovedet, hva'? Det er dig, der er 1,87, tror du. Jeg er 1,84, eller 83. Maja, jeg vil ikke blive højere. Jeg skal bare blive større. Okay, blive større. Jeg synes, det er svært. Siger du?
Sig ja. Det kan godt være, du står, men du er svært ind i. Fuck. Han. Hvis han hopper højt om der. Er det ikke tænder, jeg starter ind? Spurg til. Han tager mig bare ud. Men det er fordi, jeg kan ikke spille så meget. Jeg kunne måske maks spille 10 minutter. Jeg troede, det var et dyr. Jeg kunne da bange for små dyr. Ja. Yeah. Prøv at se, hvor stor der er. Prøv at se, hvor små de er. Okay. Har du aldrig hørt om den der æderkop? Den kan dræbe ind i hjælp to sekunder. Nej, nej, en stankel. Hvad? En stankel, den der med de der fucking mange hænder. Eller... Ham der ikke, han hopper højere end mig. Hvorfor ikke højt? Vi går på en dronik lige nu. Dronik? Fucking højt. Ja. Jeg glemmer Mikkel om mig. Ja. Så løb derfra, jo. Den kom herfra, jeg lagde den herfra, jo. Så løber han over til buen, ikke? Hans knæ var herop til, siger vi. Og så hitter han, der ramte dårligt, jo. Fuck, jeg tænkte mig, det er første gang, jeg ser dem op, så højt just. Thompson! Nu skal du lægge koncentrat! Arbejde derinde! Oliver og Thompson, læg aftale på ham der, han må fandme ikke komme igennem igen! Er der også to, der spiller? Dommer! Du skal spytte dig, man. Du skal tage chimnere. Okay, tryk stadig på chimnere. Nå! Ja. Skal jeg lade hende rundt os? Du er god til chimnere. Fuck, du sagde. Niklas! Venstre bak! Ja, det er det. Det er så langsomt. Spiller det tilbage. 10 minutter spiller det tilbage. Det er stoppet, du skal blive sæt i, og kom nu! Spiller politiet, og jeg kommer. Så... Efter at have taget til USA, jeg spiller en fuld kamp. Hvad? Efter at have været i USA, jeg spiller en fuld kamp. Fordi... Efter han har været i USA? Ja. Du måler det. Du spiller kamp. Okay. Det er lige efter. Hold det, Frederik! Ja! Det er sat med i orden, Thomsen! Og kom nu, mand! Kom nu, mand! KF, der er 20 minutter til halvleg! Vi skal score op nu! Det ved jeg godt. De to defensive, tror jeg. Og du skal bare ind og vinde alle inden på midten. Alle nærkampe, alle udspark, alle inden på midten. Okay? Ja. Den er smidt. Eller faren der. Ind og vinde det hele andet på midten. Okay? Ja. Det er angriber. Han kan søge nogle gange ned. Andre lader deres to mål. Han skal bare tage et. Okay. Hvor lang tid er jeg inde? Jeg siger bare, ja, når jeg kommer ind, ikke? Du skal, men husk lige, når du siger det, så giv mig lige 2 minutter. Ikke? Ja. Jeg skal lige nå at varme min mand op og lige nå at sætte ham ind og sådan. Er det for din... For det står så? Jeg kan ikke spille lang tid. Hvordan kan du se ham stået på? Er du klar at gøre det til den her? Tæppet? Altså, de står så? Ja, sæt den op. Prøv at forestille dig, at du dør. Du får den sygeste stempel lige der. Jeg ligger med på. Gør du? Ja. Nej, jeg ligger om bare ned. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Hvorfor ligger du på noget af hovedet? Nej, stop, slå. Det er lige ude.
Danmark skal. Så laver jeg speed. Er du stadig med speed? Mener du det lige? Har du hørt speed, Dag? Jeg ved det ikke. Please kompromis også. Altså. Nej. Fucking stort, Dag. Nej, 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 det er din død. Ellers stærk nok, Mikkel! Skyd! Jeg går ind den der, han krøller den lige op i venstre hjørne. Held og lykke, bismillah. Fuck nej! Kom igen, kom igen! Begynd at sige bismillah. Hva? Begynd at sige bismillah. Hvor bruger du den der? Oliver og Thomsen tager på bakke begge to! Morat, højre, højre! Hvad er det der? Han vil ikke landgribe. Bam og videre, videre, videre! Videre! Det er fandme længe siden, jeg ser dem bare angriber. Hvor kommer jeg til at lade dem ikke? Jeg har spillet Sønke Bjerg. Det har han. Arne Thomsen! Anton og Mette, tæt sammen. I kom igennem midten to gange nu. Sikker! Og så luft den! Åh, oh, Maddy! Hvorfor så tynd, man? Godt lavet. Hvad vil du? Hvad? Du spiller godt, Mikkel. Hvad er Hans Ole? Hvad er der, bror? Hvad synes du om resultatet? Osvar! Jeg vil fandme kun vinde hver gang! Vi skal snart filme 8 minutter. Jo jo. En af jer skal filme. Ole! Jeg skal allerede over. Min telefon. Hvad? Ja. Min telefon. Ja. Hvor mange? Hva? Hvor mange? 2.000 eller sådan noget. Hvad? Hva? Wow. Kan du være? Kan du høre den? Don't give a bitch an inch, which is what I have, and I do not have a game. I'm the shit. Han har rødt det. Hey! Hey! Kom nu, dommer! Og så nu kommer den.
And these niggas can't do nothing for you. These hoes ain't loyal. Jeg gad godt have højtaler med. Star Rich. Took up. Det er lidt svært, når man ikke gør det, eller gør. Like a broke bitch, but I can't do it. I don't know, fuck the bro. Gotta rock, dude. Jeg kan ikke gøre det. Hold lidt, de tripper på mig. Hvem? Alle sammen. Hvorfor? Det ved jeg ikke. Det er fucking lækker. Er du dum eller sådan noget? Godt, at han ikke stod. Du vil ikke slå mig, Jørgen. Ham der har været... Prøv at skyde på min hovedbog, mor. Niggas can do nothing for ya. Ikke spille her, man. Mærkeligt. Jeg gjorde da sus, jeg ramte den her. Hvad? Jeg ramte den her op lige før. Okay, så er det sus. Hvis du går i stykker, ikke? Mm, det fortæller du. Nej. Vil du gøre, vil du gøre en film? Nej. Hej. Jeg har jo bare holdt os på selskab. Ola, han er rigtig grim om dig. Klamme, klamme. Hifner. Hopner. Ej, det kan du godt filme, mand. Jeg er ikke til træning, jeg er ikke til kamp. Kom nu med et fejne! Matti! Længere ned, så lad Bønne tage ham der. Er det Bønne, kom nu! Hvad går han for? What you baby, you niggas can do nothing for. Niklas! Hvad så? Hvad er ting eller hvad? Hvad så? Kom op, kom nu! Er der noget eller hvad? Det er jo bare de så sådan noget. Uh, dejligt. Kom nu da! Hvem er de? Ja, godt, mand. Tag endnu hårdere. Kom! Hvorfor spiller det der? Spøjst. Du er med til at gå. Hvad står du på? Hvor lader jeg tøj hjælpe mig ind? Så må jeg tøj. Tøj for det. Hvorfor er der ude? Hvorfor er der kom på! Sig det. Hånd på, mand. Hold ikke nage til armen. Hvad synes du, det er? Jeg tror, jeg tror, jeg tror, jeg tror. Fjerde dårlig. Jeg er niggas kendt nok den for jer. Jeg har hørt det der. Hva? Må han sagde bare rejse op. Okay. Gør så, han er offside. Hvad lavede? Hvad du prøver at score? What? Jeg så, du spiller godt. Kom så. Videre. Giv ham noget vand. Giv ham vand. Alle sammen. Hvad er han pisse i munden over? Hvordan smager det? Hvad smager det? Jeg vil tage billeder af mig. Nej, ja. Også med den. Det er det, jeg spørgsmål for William på munden. Jamen han er med bussen, og han synes ikke, at han er syg. Ja. Så griner alle sammen ude sammen, hvad der er, når han er hjemme. Vi siger sammen, at han skriver, at jeg tager billeder. Hold da, han er sjov. Og ved jeg ikke også, der hørte det i går. Jeg tog selfie sendt det til ham. Jeg så på mig i går. Hvordan siger han? Ja. Hvad? Kan du lige tage kameraet? Ja. Hold det hurtigt. Ja, svært. Nu er det bare som normalt. Hvorfor flytter du klubben? Du skal godt 10 minutter hver gang. Jeg kommer ikke til træning. Skal du? Jeg træner deres fucking håb. Kæmpe. Vi stod og drækker så vi kan køre! Kom nu!
kamera. Nå, så tager jeg mig, er det klar. Smil, smil. Kom i af, der er 10 minutter til halvvej, kom nu! Jeg ser mig på Ekstrabladet. Se han. Hvor kom det her? Jeg ved ikke, om vi kommer på talentfisk. Hvor er Peter? Hvor er Peter? Kom, kom, kom! Og vi sikkert, så meget fotogalleri. Højre! Kan højre! Vi kommer derfra, så bare på den der. Ja, så vil jeg ikke rigtig godt ved den. Bare sådan, at man sender til den. Amin! Send til Ekstrabladet. Bare send til TV2. Der I går. Det er sygt, hvor hurtigt det er. Hvor er sådan skidt der? Hvordan kan det være, at du skal spille med CF4? Jamen, det har jeg spillet i... Hvad hedder det? Torsdags. Fucking lang tid. Hold! Nu! I dag, på bolden! Så har jeg ikke lavet klokken 1. Slæb den! Så... Bare, hvis du kan lade os nu! Så er ikke lavet løs på mig. Var det god? Det var den bedste. Jamen, så Lemi? Nej, ikke Lemi. Han hedder... Jeg kan ikke sige, han er for god. Lemi, hvordan kan være, han spiller? Han spiller ikke, man. Hvorfor spiller du med? Det er ikke Lemi, man. Han ligner Lemi Bacon. Hvad fanden er det så? Det er et eller andet, de kender, men jeg tror... Jeg ved det ikke. Det er sgu da Lemi. Jeg svarer ikke, jeg er Lemi. Er det dumt, eller? Fuck, det ligner ham. Ja, det er det ikke. De spiller med ham. Han hedder et eller andet... Jeg kan huske, hvad han hedder. Er han god? James, der var han. James. James. Fuck, det er fedt navn. Ja, James, bror. Men så er det, James. Altså, jeg var ikke god i det første halvleje, sådan på højre, men der var jeg god, men på et tidspunkt i første halvleje, sådan næsten i slutningen. Der, vi har mod dernede, så jeg tog den dernede fra, ikke? Og løb bare, så blev jeg presset, sat lige en mand af. Hele vejen over til deres kant, der fælde, skulle til at skrue den, ikke? Og så giver hun sådan en tak, sådan en spiller, han beder for en bagfra. Fuck, jeg er glad. Fik du frisklok, ja? Nej, jeg gjorde sgu. Dommeren, han var lige glad. Jeg var ligeglad med ham. Var det ikke en pige? Det er lige fedt. Ja, det ligner en pige med den, mand. Kom nu, KF! Er der nogen, der har fået noget ud? Jeg kunne se, om det var det spil. Få nu de arme væk, for pokker da! Han behøver sikkert at skrive. Hvad gør jeg til at sige, hvad han skal gøre? Ja, det ligger næsten vandret i luften. Ja, ja, ja. Hvorfor dømmer han den, ikke? Tro nu på det, KF! Han er ikke træls at sove ved siden af. Han er ikke træls at sove ved siden af. Hold! Det er så varmt. Hvor er det, Oliver? Har du oddset til i aften? De har begge hænder ude fra min tid. Bare fordi han er god. Nej,
kamp her i weekenden. Eller i weekenden, i torsdag. Han skød der, hvor han skød på mål, og så døde den lige foran målet. Nej, jeg tog den næsten. Han skulle til at tage den, ikke? Og så døde den kamp her lige næsten. Ja, du gik den ind bag. Nej. Ja, du skal i hvert fald stoppe kampen. Alternativ måde at redde den. Så må det være ondt, det der. Kom, fjøjs. Du er begge to der. Hvor størst er det der? 43, tror jeg. Eller 42. 43 eller 42. Altså, det er på kunstgræsgulvet, så det er sikkert en 43. 42 er slaget på hende. Jeg tror også, det er 43. Har du bygget den en gang? Mm. Hvor er det henne? Med Jønsborg. Så du har stadig din bong? Ja, det tror jeg. Du forestiller dig, hvis du smider den væk, så kan du gøre noget, for den nederlands må også sige den væk. Kan jeg ikke gøre noget? Nej. Jeg kan heller ikke bare returnere dem, hvis de er for små eller noget. Jeg skal ødelægge dem først. Jeg har allerede returneret dem i sportsmarsen. Så det kunne du godt få de nye, så? Altså, jeg kom derop på tidspunkt, det er noget, der hedder Svede Søndag. Så dagen før, så gik jeg hjem. Tog min hardt med venner. Tog sådan en kæmpe, du ved, de der, skal jeg købe med? Ja. Bare sådan ude siden lige her. Men der. Vil du have en ny en, eller vil du have den samme? Alle er skruet lukket, kunne du finde godt, det der mange mennesker. Så kiggede jeg sådan, så var de der orange bønner, der var rundt i. Ja. Og så var der dem, jeg har nu. Så er der sådan, de der, de er udsolgt. Dem, du har nu, de er også fede. Hvor spiller du den, så ikke i dem? Jeg har lukket kun med en ben. Lige nu, ja. Jeg har sgu lige strækket ud. Lille ryg. Du har ryg på, men du har også ryg på. Stærk, Thompson! Anton! Kom nu, drenge! Hvor stærkt er vi får ikke nok ud af det her! Kom nu lidt! Niklas! Næste gang, så må du fandme råbe det! Du skal have den der! Den siger 38. 200 sprint. Du har fandme været glad i lang tid. Jeg så håber fandme, at jeg stemmer lige sådan. Lige der, hvor han er ondt. Lige hvor smerten går. Hvad? Han hedder Emil Milo. Ja, vi kalder ham det. Ja, kom hjem igen, Niklas! Kom, Niklas! Han spiller i KB, gør han ikke? Har du set ham spille? Nej, sådan. Nej. Det var fucking vildt. Jeg spiller ikke om med anlivelsen. Hvad er min? Videre, min! Morat, den skal du nå! Morat, den skal du nå! Godt afvist. Du er godt afvist. Oliver! Hvis banen har været våd, så er det sådan en god sang. De gider ikke vende den her bane. Det har jeg slet ikke gjort for. Jo. Jeg har ikke engang været nødt til at se her med. Fæstigt. Jeg synes, det var fuck, det var sjovt. Når vi skulle spille her i går, det var sådan noget, det var ære. De ligger to ringler, du ved. Bare sådan lige lidt på der, ikke? Hey. Jeg svarer at klaske ham ind, hvis han slås med midt, så slås jeg med mig. Ja. Kom der. Ja, nu er jeg kom, jeg filmer ind på det. Hvad? Sees live. Kom, vi ser tættere på det. Hvad? Ja. Og det gør du ved at trykke. Nej! Ikke der. Ja, jeg stopper. Jeg er ikke at filme. Det er så mysigt, man. Kom, Morant!
Danke. Anton, der ist super, wieder! Igen, Thompson! Helt seriøst. Det er der sat med ikke linje i det der. Hvis kampen, hvis vi taber, så går jeg efter dommer. Det må jeg gøre. Jeg har spurgt ikke. Jeg må tilkalde politiet, hvis jeg vil. Men jeg kan ikke gøre noget andet. Hvordan er det at filme? Er det ikke pisse ubehageligt? Jeg får déjà vu. Hva? Jeg får déjà vu. Pisse kedeligt. Hvorfor har du det? Jeg har prøvet det før. Jeg må ret skubbe op, og så dog har jeg været flot. Har du trukket pause? Jeg ved ikke, hvad man er. Han kender allerede tilhøjelsen. Jeg er så mulig at synes, man. Jeg er så også, jeg er
Nå, hvad skal jeg trykke på? Jeg er værende Morat til at filme. Du tør ikke, at jeg må ikke gøre det her. Du skal bare tænde på den her, om du er det. Okay, jeg kan tænde nu. Ja, bare tænde.